Og vi kan så beregne massen til den mængde, til den maksimale, teoretisk maksimale største mængde acetylsalicylsyre, der kan blive dannet ved syntesen. Og det er jo altså så stofmængden af acetylsalicylsyre, som maksimalt kan dannes ved syntesen, gange molarmassen til acetylsalicylsyre. Og hvad giver det regnestykke? 5,2156 gram. 5,2156 gram. Nu har vi altså den teoretisk maksimale mængde acetylsalicylsyre, som kan dannes ved syntesen. Så kan vi gå op her øverst. Og så kan vi sige, at vi har jo den mængde produkt, den mængde acetylsalicylsyre, som faktisk blev dannet ved syntesen. Og det var jo 2,28 gram, det står i opgaveformuleringen. Og den mængde produkt, der teoretisk maksimalt kan dannes ved syntesen, er 5,2156 gram. Så det vil sige, at nu har jeg faktisk et meget simpelt divisionsstykke, som jeg kan lave. Det laver jeg lige på næste side. Og det er jo selvfølgelig igen udbytte i procent. Det er lige med massen af det produkt, der faktisk blev dannet ved syntesen, divideret med massen af det produkt, eller den mængde produkt, der teoretisk kan dannes ved syntesen, gange 100%. Og fra opgaven ved jeg, at det, der blev dannet ved syntesen, den mængde produkt, der blev dannet ved syntesen, det er 2,28 gram. Og jeg regner mig jo frem til, at den maksimale mængde, der kan dannes, det er 5,2156 gram acetylsalicylsyre. Men som du kan se her, så er der 5 betydende cifre. Og jeg vil naturligvis gerne have de betydende cifre, som... Altså jeg vil ikke, da der kun er opgivet 3 betydende cifre i opgaveformuleringen, så vil jeg ikke have 5 betydende cifre som min maksimale mængde produkter teoretisk skal dannes ved syntesen. Så derfor afrunder jeg 5,2156 til 5,22 gram. Og gange 100%. Og det bliver lige med 43,7%. Og så er altså eftervist, at jeg skulle vise i opgaven, at udbytte i procent af produktet, det var 43,7% af det, der maksimalt kunne dannes. Så det nu har jeg eftervist det, som jeg er blevet spurgt om i opgaven.